Godmorgen og velkommen til vloggen. Lad os komme i gang med dagen. Jeg ved ikke, hvad den byder på, men det finder vi ud af. Nå, nu så fra her til middag. For jer, der kan huske det, der for her for 7 måneder siden filmede vi noget til Cartoon Network, hvor jeg var vært på. Og det kommer faktisk i, ja, for mig, det kommer i aften for jer. Og jeg har lige fået snigeren og lige fået set det afsnit, der kommer i aften, så det bliver godt. I skal glæde jer. Jeg er ikke blevet betalt for at sige det her. Det er egentlig bare, fordi jeg gerne vil have, at I ser det. Så der er et link nede i beskrivelsen til, hvad hedder den livestream, som Cartoon Network holder. De laver nemlig en livestream, så man kan se det der. Og så ved jeg ikke, om det ligger bagefter. Jeg tror det. Jeg ved det ikke helt. Jeg tror måske, det ligger på YouTube bagefter. Min vlog er, de kommer op klokken 1 hver dag her i sommerferien. Og så faktisk lige præcis klokken 2, altså en time efter den her vlog er kommet op, så holder de den her livestream. Så hop over og se med, det kunne være mega fedt. Jeg synes i hvert fald, det var hamrende sjovt at være vært på, og det er ligesom min første gang, jeg har været på sådan noget. Jeg tænker lige, kan lige få lov til at se et lille klip af det her. Kasper, noget med, at du har fået det eget show? Ja, det er rigtig nok. Er noget med, at du er rigtig god til det? Ja, det er faktisk rigtigt. Jeg er vært, og jeg er hamrende god. Velkommen til den store Cartoon Network quiz. Med, der kommer nemlig et lille videoklip, som jeg har lavet med en, der hedder Connie. Så fik I lige lidt at se der. Som sagt, så er jeg ikke blevet betalt for at sige alt det her. Men jeg vil selvfølgelig gerne have så mange som overhovedet muligt, de ser det show der, fordi jeg synes, det er sjovt. Men ja, jeg lægger et link nede i beskrivelsen til livestreamen. Og hvis I ser den her vlog her nogle par dage efter, nogle par timer efter, så, hvad hedder det, så tror jeg helt klart, at det ligger, selve afsnittet ligger på Cartoon Networks kanal der. Det tror jeg i hvert fald. Der ligger i hvert fald et link til det, hvis I ikke noget fik set det. Jeg håber, I synes, det er sjovt, for det var meget sjovt at lave, og jeg er meget stolt egentlig og glad for det, der er kommet ud af det. Så ja, jeg håber, I kan lide det. Til jer, der er lidt ældre, der tænker, Cartoon Network, det, der ikke, det skal jeg nok ikke se, så synes jeg alligevel, at I skal give det en chance, fordi at jeg synes, det er sjovt. Og det kan godt være, at jeg har et meget barnlig humor, men jeg synes i hvert fald, det er sjovt. Så giv det en chance i hvert fald, synes jeg. Gå ind og se det. Nu sover Freja, så jeg vil gå ind og få lavet lidt arbejde, i hvert fald sover på computeren, lige få redigeret noget video. Og så lod jeg Freja, at vi skulle ned på McDonald's og have pomfritter. Så der kommer lige McDonald's vlog her lige om lidt. Skal vi ud og cykle? Ja. Så nu er vi kommet op på cyklen, og vi skal til at cykle ned på McDonald's for at købe pomfritter, som jeg lovede Freja. Det var det meningen, vi ville køre til min far. Men han er ikke hjemme, så det gør vi ikke alligevel. Så jeg tænker, at vi cykler en tur bagefter. Så vi ses lige om lidt. Så har vi været på McDonald's i 2,5 timer. Jeg har aldrig nogensinde været så længe på McDonald's, men vi har været på den her lejeland der. Hej. Som jeg sagde, så tror jeg aldrig nogensinde, jeg har været på McDonald's så længe. Så det er en ny rekord. Nu går vi ind i Toys R Us og kigger, for det var den eneste måde, jeg kunne få hende ud fra McDonald's af. Vi spiste faktisk ikke så meget Mac. Hun fik nogle nuggets, og så var det egentlig det, vi spiste. Det er min far. Ja, det er din. Så nu sover Freja. Jeg har lige redigeret den første video, jeg skal redigere i dag. Og nu vil jeg rendere ud, og så vil jeg redigere den næste lige om lidt. Jeg fik her til morges klokken 7, har jeg fået en sms med, at jeg vil få en pakke i dag. Og så gik jeg ind og sagde, at den bare skulle blive lagt ude foran, hvis jeg ikke var hjemme, når de kom. For jeg vidste ikke, om vi skulle noget. Men der er ikke nogen pakke derude nu, og klokken den er 9:30. Og jeg har prøvet før, hvor de kom sådan rimelig sent, men jeg kan ikke huske, hvor sent det var. Men jeg tror altså ikke, det var 9:30, de kom med den. Ud fra hvad jeg lige kan se her på det her mobile pjat her, de har, så står der som om, den er på vej på snor af den der. Så jeg tænker, at de stadig er ude og køre klokken 9:30 om aftenen. Det må de være. Der står i hvert fald med en pakke, den på at komme. Så jeg er færdig med den sidste video for i dag. Den er ved at rende derude. Og så lige snart den er færdig, klokken den er lidt over 11 lige nu. 11-18. Posten har stadig ikke været her, så jeg tænker, at enten ligger ned i postkassen, eller så kommer de med den i morgen. Jeg ved ikke, hvorfor de så sender en sms, man må ude. Men ja, jeg vil slutte vloggen her for i dag. Jeg håber, I nåede at se med. Husk at tjekke linket ned i beskrivelsen til den livestream, der kommer her om en time, når den her vlog er kommet op. Der ligger i hvert fald link dernede til det hele, så I kan gå ned og se showet. Jeg håber, I vil nyde det, fordi jeg er stolt af det. Men vi ses i morgen. Til endnu en dag. Hold kæft, det er arme, mand. Vi ses i morgen i hvert fald. Hej, hej.